Camilla Rusgaard høvundur og ein sera nekv ombyggen fyrlesrehaldare og skajshaldare, og hennar ser øyje at arbeida vi kjoldsvirnån tja fölkje. Og i december kom hennar bok, Din guide til et positivt selver, ut. Og nu sitter hun her av Kvon. Camilla Rusgaard, velkommen til Kvon Live. Tak for invitasjonen. Camilla, jeg har lyst til å spørre deg her til å starte med. Du jo smuk og klog, og du laver det du brenner for og det du har lyst til. Og du holder foredrag, og du har lige skrevet en bog. Er det ikke meget nemt for dig at sige, at vi andre med helt almindelig liv skal tænke mere positivt? Jo, sådan kan man godt se det, hvis man sammenligner det, man lige umiddelbart ser på det ydre. Men jeg har faktisk skrevet bogen og beskæftiger mig med emnet, fordi at jeg selv har haft mange udfordringer i livet i mine unge dage. Og omkring år 2000, der opdagede jeg det med at arbejde med positivt selvværd. Det gjorde en kæmpe forskel i mit liv. Og det er egentlig derfor, at jeg i dag gerne vil hjælpe andre med det. Så det er ikke fordi, at det altid har været så nemt, men det har virkelig gjort en kæmpe forskel i mit liv, og det er derfor. Hvordan kom du ind på det med at blive mere positiv? Ja, altså... Det med at være positiv, det handler ikke altid bare om at tænke sådan lalleglad eller at altid være glad. Men når man har jo nogle masse tanker i hovedet, og de kan være positive eller negative. Og jeg fandt jo ud af, at hver gang jeg tænkte en negativ tanke om det, jeg oplevede, så påvirkede det mit selvværd negativt, og det påvirkede så de handlinger, jeg foretog mig, og de resultater, jeg fik i mit liv. Og lige så snart jeg begyndte at sætte nogle positive tanker ind, altså så det positivt i situationen eller i de ting, jeg oplevede, så gav det mig nogle positive følelser og nogle positive resultater. Så det er kommet undervejs, hvor at jeg har arbejdet med personlig udvikling de sidste 12-13 år, tror jeg. Og det er også sådan, at når man nu arbejder med personlig udvikling, også når jeg arbejder med andre mennesker om det, så er det jo noget, der hele tiden bliver udfordret dagligt, fordi at man kan hurtigt få en negativ tanke og blive irriteret over det, der sker. Og derfor så er det bare en øvelse hele livet, men man bliver mere opmærksom på det, når man vender sig til at være opmærksom på den her indre dialog. Tid tænker man måske, at man er den eneste, der kæmper med dagligdagen og får det hele til at hænge sammen, og de andre har det meget nemmere, end hvad man selv har. Men er det din opfattelse, at alle kæmper med negativt selvværd og selvtillid? Ja, helt sikkert. Altså, jeg tror, at alle mennesker, uanset hvor fint de har det, de vil dagligt opleve nogle negativt selvværd. Det er egentlig bare en negativ tanke, der påvirker en. Så det har vi alle sammen. Og det kan godt være, at man egentlig føler, at man har styr på det meste, og man er rigtig glad og harmonisk, men der vil tit være et eller andet område. Det kan være, at man bliver lidt usikker på arbejdet og føler, at man skal gøre noget bestemt for at være noget værd. Eller det kan være i forbindelse med, at man skal møde nogle nye mennesker, man kan blive usikker. Så der er hele tiden situationer, der gør, at alle mennesker oplever det. Og man kan sige, at nogle gange så kan man mixe selvværd og selvtillid lidt sammen, hvor man tænker, at folk, der virkelig kører, hvor det kører for dem, og de har det virkelig godt, så tænker vi også, at de har et stort selvværd, og de har det virkelig godt. Men det kan bare være for at dække over en masse andet. Så jeg tror, at alle de har udfordringer. Nu skelner du mellem selvtillid og selvværd. Hvad er forskellen? Ja, det ligger egentlig i ordet. Fordi selvtillid, det ligger i, at man har tillid til ens egne evner. At man tror på, at man kan gøre de ting, man sætter sig for. At man kan lære et nyt sprog, eller at man kan klare en eksamensopgave. Men selvværd, det handler om, hvor meget man synes, man er værd, og hvordan man opfatter sit værd. Og det kan være, at man føler, at man skal gøre noget for at være noget værd. Men i princippet er alle mennesker lige. Vi bliver født, vi kommer alle sammen ud af nogle celler og bliver født fuldstændig lige. Så vælger vi at bruge vores liv til noget forskelligt og træne nogle forskellige færdigheder. Så selvtillid, det er til, om vi tror, vi kan, og værd, det er, hvad vi opfatter, vi er værd. Og hvordan mener du så, at det begrænser os, når vi har negativt selvtillid og selvværd?
Jeg oplever, at det begrænser os og alle mennesker rigtig meget, når det negative selvværd popper op. Fordi at hvis nu at de sætter en negativ tanke ind i forhold til noget, de gerne vil prøve af, at de tænker, at jeg vil gerne søge et nyt job for eksempel, og så tænker, at jeg måske ikke er dygtig nok, eller jeg er ikke god nok, og jeg vil ikke være det samme. Man tager sin identitet og siger, at jeg er noget værd, fordi jeg er chef, og hvis jeg søger et job som healer, så vil folk ikke synes, jeg er lige meget værd, og så bremser man måske sig selv der, fordi man tænker negativt om det. Så jeg oplever helt bestemt, at det kan bremse mange.